Jeg hedder Mathias. Jeg er 17 år. Jeg bor i Randers sammen med min far. Mine forældre er skilt. Min far er selvstændig, og det har jeg også valgt, at jeg gerne vil være. Jeg har en webshop, hvor jeg sælger sportsplejeprodukter. Jeg går på Hov Maritime Idrætsskole. Jeg spiller fodbold, og jeg sejler. Det kan jeg godt lide. Jeg har sejlet med min familie meget i mit liv. Hvis du gerne vil vide mere om mig, så kan du læse bogen Født til at leve livet, eller se dokumentaren.